Der blev skudt foran os. Det var bag os. Nå, bag. Der er lige her foran os. Ud. Ja, fordi de skød helt vildt med os, og du havde ikke set fordi der var skud et andet sted. Der kommer en bil nu, der kommer en bil nu der. Watch out! Derovre. Watch out! Ja. Pas på. Shit, jeg har ikke noget. Jeg er nede lidt her. Blev du skudt bagfra? Du blev skudt bagfra? Ja, præcis. Men jeg er sikker her. Ja. Der er slet ikke nogen patroner. Hvad bruger du? Det har jeg ikke noget af. Der var en herovre. Der var flere. Nu kommer han. Hvad? Han er inde i huset, han er inde i huset. Ja. Det er det lille skur foran os. Ja. Men der var også... Ja. Der er en oppe i bakken heroppe. Mm-hmm. Ja, En fremme, hvor jeg ser det. Og så er der en ved det der tårn derovre. Nu kommer der en bil bag den. Det er nogen, der er mod den. Det er nogen, der er mod. Lad dem skyde hinanden. Lad dem skyde med hinanden der. Lad være med at afsløre dig selv. Lad være med at afsløre dig selv. Og de kaster kanal mod dig. Ja, nej, det er vigtigt. Okay. Han dør. Det den ene, der har slået selv. Han slog sig selv ihjel, fordi han ikke vil spille mod den. Så vent til røgen går. De er til højre. De er til højre. Så skyder du dem bare. En bier. Godt. 2. Begge 2 døde. Der er en her bag stenen. Hvis du kan få ham, jeg har kun pistol. Nå, du kan få noget våben med her. Værsgo. Han er bag denne sten derovre ved et skur. Han løber. Jeg skal lige røre herover, fordi jeg skal have noget våben. Du skyder bare mod ham der. Don, jeg har kastet røg. Jeg er det fint. Så bare hold øje med ham der sådan.
Stadig bag den her sten også. Nej, nu han løb til venstre om sten. Nej, han er der stadig. Han er nok. Og han skubber 6. Watch out! Der er en til. Watch out! Mark the location. Rundt om. Vi angriber en, så du må godt være lige op kl. 12, ikke? Jeg var ved det der beton til højre. Ja. Ej. Der er en, der er nok her. If you want to see more, remember to subscribe, like, and comment. Thanks.